Det her, det er Kallemann 812, og i dag der vil jeg vise jer, hvordan man installerer og bruger det her Minecraft Song Planner. Jeg skal sige, jeg har faktisk taget videoen op et par gange nu, fordi jeg bliver ved med at sige Microsoft Song Planner. Det er meget beklageligt. Jeg håber ikke, det sker i den her video, men ellers må I bære over med mig. Det er i hvert fald Minecraft Song Planner, vi snakker om her. Jeg ved godt, jeg har lovet en video omkring et Fight plugin til jeres server, men det bliver simpelthen sat lidt på hold på grund af de problemer, der er med at opdatere til 1.6 i øjeblikket. Bugget er ikke klar med en ny release, og der er ikke nogen grund til at lave lige plugin installationer til en forældet serverudgave, så det venter jeg altså lige med til 1.6 er klar, så skal jeg nok lave den så snart det er muligt. Så i dag, der tager vi i stedet for det her Minecraft Song Planner. Og det er et program, man bruger til at planlægge de her sange, I sikkert har set på YouTube, hvor man bruger de her noteblocks eller musikblokke til at lave en eller anden form for melodi. Og hvis man har søgt lidt på YouTube på det, så ved man, at der er nogen, der er sindssygt gode til det her, som har lavet nogle super fede og komplekse sange. Så det kan blive rigtig, rigtig godt. Og det her værktøj, de hjælper dig til at lave dine egne. Jeg har fundet linket frem her, det er inde på minecraftforums.net. Og jeg skal nok smide et link til det, men ellers går man derind, og der er et download link her, der er faktisk flere. Vi vælger bare en af dem, en af de nyeste versioner her. Så henter vi den her zip-fil ned. Der har jeg snydt lidt, jeg har hentet den i forvejen, så det tager ikke så længe. Og når det er gjort, så er det simpelthen bare at pakke den ud. Jeg har pakket den ud på skrivebordet, det er jo en normal RAR-fil, som I kan se. Og den skal bare pakkes ud, og det har vi allerede gjort, vi sletter det her. Der ligger mappen her, og når den er pakket ud, så er der simpelthen et program her, der hedder Minecraft Song Planner. Jeg skal passe på, at jeg ikke kommer til at sige det forkert igen. Så starter vi op her en gang. Vi prøver lige at lave en ny sang til at starte med. Det I kan se i det her program, det er, at nederst nede har I et klaver med de forskellige noder. Og så er der ellers sådan en masse andre funktioner her. Det egentlig går ud på, det er, at her i toppen, der kan I vælge de forskellige instrumenter. Den er valgt på lige nu, som I kan høre. Sådan en harpe kalder de den her. Og det er den lyse tone, hvor I kan spille selve melodien. Hvis man trykker på klaveret hernede, så spiller den det, du nu trykker på. Ligeledes her er der en bas, man kan bruge til ligesom basslyden. Og en stortromme, eller ja, også bas, altså mere sådan noget techno-bass-agtigt. Og så er der her snare. Det kan være ligesom en lille tromme eller andre tromme, rytme. Halløj. Og her er der sådan en klik. Og ja, det er mere sådan et eller andet slags som percussion, man kan hjælpe lidt med på sangen. I hvert fald, det er de muligheder, man har. Og så er det ellers bare at vælge det instrument, man gerne vil have. Nu har jeg taget noget klaver her, og vælger man den tone, man gerne vil sætte ind. Trykker på den, og så trykker man ellers bare her, hvor man gerne vil sætte den ind. Og så sætter den her ind. Ligeledes kan man gøre det med noget bas for eksempel. Vi prøver at variere det en lille smule. Nu er det her bare helt random sat, så det kommer ikke til at lyde så godt. Så der er noget trommer. Den vil hellere have en sådan der. Og ja, det er noget tromme af en art. Sådan der. Lad os prøve at høre det, så kan man trykke på play-knappen herop. Ikke specielt godt, men så lyder det altså. Hvis man har lidt forstand på musik, eller bare er god til at lege med det, så kan man hurtigt få noget, der lyder rigtig godt her faktisk. Og det er meget simpelt at bruge. Der er alle de standardfunktioner, man kender fra så mange andre programmer med. Man for eksempel kan kopiere, man kan vælge select-værktøjet her. Så kan man sige, at vi vil tage det her stykke her, og det vil vi gerne kopiere. Og så vil vi sætte det ind igen, hvor vi så kan rykke det en gang. Sådan så vi ikke behøver at lave det hele igen, hvis man for eksempel bare vil forlænge et eller andet. Jeg tror egentlig, den rodede lidt med det, men det skulle være muligt at gøre. Man kan også vælge, at man for eksempel vil markere hele den her linje her, og så også copy-paste det. Man kan også trykke på delete-tasten for eksempel, så sletter man det, så mangler det. Og på samme måde kan man bruge for eksempel fortryd, hvis man har gjort lavet en ændring, man fortryder. Kan vi gøre sådan der. Og så er det der bare at lege med det. Der er ubegrænsede muligheder. Nede i hjørnet kan I se materialeforbruget. Der står der simpelthen, hvor meget man skal bruge materialer til at lave det her. Det er noget meget god at have. Nu bruger vi netop en måde, så man bare eksporterer det direkte ind i sit map. Det er 20 gange nemmere, og så behøver man ikke selv stå og bygge det, og man skal heller ikke bekymre sig for materialevalget. Men hvis man vil bygge det, så kan man altså se her, hvor meget det vil bruge materialer. Jeg ved så ikke, hvis man vælger selv at bygge det, så er der ikke en helt stor idé i det her program, fordi det smarte er netop, at man kan eksportere det ind.
ellers ved jeg ikke, hvor meget den hjælper en. Man kan selvfølgelig få et overblik over sangen, og det kan selvfølgelig hjælpe en lidt. Der står ligesom, hvad for et materiale det er, og hvad for en toneart osv. Det kan selvfølgelig hjælpe en. Men det smarte ved det her er netop, at man kan eksportere det ind. Og det er det, jeg egentlig vil vise jer nu. Til at starte med selvfølgelig, så kan man selvfølgelig lige gemme sin sang. Det er bare en, der gemmer man det bare, så det her program kan åbne den igen, hvis man vil det. Vi kan faktisk lige finde en sang. Jeg har allerede lavet en anden sang, som giver lidt mere mening. Den ligger her, den hedder Skoven. Det er I skovens stille dybe ro. Vi kan lige prøve at høre den en gang. Jeg ved ikke, om nogen der kender den. Hvis ikke andet, så er det her en meget simpel sang, det er jeg klar over, men det var altså lige, hvad mine evner række til, plus den måtte også gerne være forholdsvis simpel, når nu vi bare lige viser det her program. Men man kan sagtens lege med det, og man kan få noget rigtig fedt ud af det. Men nu er den her sang klar, og den er så klar til at blive eksporteret, så hvis jeg vælger Export as Schematic, så går vi her. Så kan man se heroppe under Size, hvor stor den er lige nu, det er hvor meget det vil fylde, når man lægger det ind. Der kan man så ændre lidt på de her parametre. Det her det er simpelthen bare, hvor brede kolonnerne skal være. Nu sætter jeg den lidt ned, fordi så bliver den lidt mere kvadratisk i stedet for aflang. Og det vil jeg gerne have. Så nu sætter jeg den her lidt ned, og ellers kan man vælge et andet materiale, som selve det hele skal bygges op af. De sidste her synes jeg ikke, man skal pille ved, fordi det er simpelthen bare, hvad for et materiale, der skal ligge under de forskellige noteblocks, for de giver den rigtige lyd, og det står netop korrekt. Så hvis man ændrer på det, så får man også en helt anden lyd. Ellers så trykker jeg Create Schematic. Nu lægger vi den bare her ind under schematic-mappen, som er lavet i programmet her, og den er nu created. Så hvis vi går ud af programmet nu, sådan der, og under schematic, så kan I se, nu har jeg noget, der hedder skoven schematic her. Schematic kan man bruge på flere måder. Jeg bruger dem in-game via World Edit. De kan simpelthen copy-paste en schematic direkte ind i banen, mens du er in-game. Du kan også bruge den i det, der hedder MC Edit, det vil jeg ikke vise her. Men det er et andet program, man kan bruge til at redigere en world med. Og der kan man åbne den her verden, man gerne vil redigere. Og så kan man tage det her schematic og sætte direkte ind i verden. Og så kan man så igen gemme verden og lægge den over på serveren igen. Og så derfra vil den være. Det er en lidt mere besværlig måde at gøre det på, så det vil jeg ikke vise her. Men jeg tager i hvert fald det her schematic her, og så går jeg over på min server. Det her det er en 1.5 server, der kører Bucket. Jeg har så en mappe, der hedder Schematics. Den vil du ikke have, hvis ikke du har brugt Schematics før. Det kræver, at du har World Edit. Hvis du er i tvivl om, hvordan man installerer og bruger det, så har jeg lavet en video, jeg nok skal smide et link til, så du kan se den igennem. Ellers så kan du lave mappen Schematics selv. Den skal bare ligge i hovedfolderen til serveren. Og herindenunder der kan du så indsætte din Schematic. Jeg skal også lige vise dig et andet trick, hvis du er i tvivl om det her med Schematic-mappen. Men det kan jeg først vise in-game, så lad os starte serveren op en gang. Jeg tager lige et øjeblik, og så går vi ind i spillet en gang. Og som sagt, så kører vi 1.5 stadigvæk, så jeg opdaterer ikke. Sådan der. Nu skulle den gerne være startet op af serveren. Lige nu står jeg på en meget, meget stor en af dem. Det er en, der fulgte med, som jeg nok også skal vise jer til sidst i videoen her. Men i hvert fald er vi kommet ind i spillet nu. Til start med kan jeg lige vise jer det her med en smart måde at få schematics-mappen frem i, hvis ikke du har den, hvis du ikke har brugt det tidligere. Med World Edit har man jo den her træ-wand, og den kan man lige markere et eller andet helt tilfældigt med. Jeg har lige markeret sådan en lille firkant i sand, og hvis jeg skriver copy, så to skråstreger og en copy, så har den kopieret det her areal, og så kan man efterfølges skrive save med to streger foran os, og så skal man skrive et navn. Nu har jeg lavet en allerede, så nu kalder vi den her test 2. Så laver den et schematic, der hedder test 2, som nu er blevet kopieret ind i schematic-mappen. Så hvis ikke den var der før, så er den blevet lavet nu. Så det kan du gøre, hvis du ikke kan finde mappen, eller ikke kan stave til schematics. Og ellers er det jo bare så nu at kopiere den her schematic ind. Det man så efterfølgende kan gøre, det er, at man finder et plads, hvor den kan ligge. De her schematics, de bliver altid lagt ind mod sydvest. Det vil sige, at hvis jeg lige skriver kompas, så kan jeg fortælle jer, at lige nu står jeg mod vest. Så betyder det, at det her det er syd. Og den vil så være mod sydvest, selve skematikken, jeg lægger ind. Vi kan lige prøve at gå op og finde noget vand her for inden. Det skulle det vist være. Yes, det er der her. Hvis vi stiller os op her, og så skriver vi to gange skråstreg, og så skriver vi load, og så skriver vi navnet på vores skematik, den hedder skoven. Så bekræfter den nu, at den har loadet det her skematik, der hedder skoven. Og vi kan indsætte det ved at skrive to gange skråstreger,
og paste. Og vupti, så har den indsat min fine lille musikting her. Hvis vi kravler ovenpå, så er der allerede lavet en knap, hvor man kan starte det på. Og lad os høre en gang. Laggen, I kan høre, det er faktisk serverlag. Fordi det skal selv være, at det her er sådan set lavet korrekt. Det var i hvert fald næsten ligesom man kunne høre det inde i det her songplanner, så det er rigtig, rigtig godt. Der kan I se, det er en utrolig nem måde lige at få smidt sådan en musikting ind på banen. Så det synes jeg, I skulle prøve at eksperimentere med. Som sagt, så var der også allerede, han havde lavet et testmusikstykke, som han havde lagt med. Den kan vi lige prøve at høre en gang. Nu er det her så stort, så det kan faktisk være lidt svært at jagte det lyden med rundt, men vi prøver ad en gang. Stille os i midten her, så lad os bare følge derude af. Jeg håber, det her har givet jer en idé om, hvordan det her kan bruges. Hvis der er nogle spørgsmål, så må I endelig skrive nogle kommentarer til videoen. Husk også at give den en thumbs up og subscribe, hvis ikke I allerede har gjort det. Jeg skal nok snart have en video klar med det her Fight Mod, så snart at 1.6 er op at køre ordentligt med uden problemer og med bucket og det hele. Så viser jeg, hvordan man installerer og bruger det. Det er i hvert fald et rigtig sjovt plugin, så det tror jeg, mange af jer vil synes er rigtig spændende. Og ellers så har jeg ikke mere at sige for denne gang. Jeg vil kun sige tak, fordi du kiggede med, og fortsat en god weekend.